Jeg fik konstateret colitis ulcerosa for 11 år siden, og har jo så i de 11 år faktisk haft sådan et smertehelvede med toiletbesøg mange gange om dagen. Og har fået medicin i 7-8 år for det. Men er kommet ud af medicin, da man mener, at min tal var i orden. Men smerterne forsvinder jo bare aldrig. Toiletbesøgene bliver ved med at være der. Jeg har prøvet faktisk alle de former for behandlinger, at man har kunnet. Og hørt så om Hwang hernede i Viborg. Ikke i forbindelse med tarmsygdom, men i forbindelse med noget migræne. Og jeg tænkte, at det måtte jeg jo så også prøve. Det var egentlig ikke på grund af min tarmsygdom, jeg startede hernede. Det var på grund af, at jeg havde ondt i mine skuldre. Og allerede da han så mig, sagde han til mig, at det var ikke skulderen, der var mit problem. Det var min tarm. Og jeg begyndte så at komme til behandling 2 gange i ugen hernede. Og efter 4-5 behandlinger kunne jeg mærke en markant forbedring. Jeg havde regelmæssige toiletbesøg. Jeg havde ikke ondt i maven. Og hvad han så siger til mig er, at jeg nok også er let modtagelig for den form for behandling. Men jeg vil bare sige til de folk, som der har tænkt sig at prøve det her, at I må ikke give op. I skal fortsætte. Fordi det kan godt være, at I skal have 3 behandlinger eller 7 behandlinger, inden I kan mærke en forbedring. Men den kommer. Det er 100% sikker. Man skal også lytte til Hwangs råd om, hvad man skal med hensyn til kost og drikkevarer og is, og hvordan man skal holde sig varm. Det har en stor betydning. Hvad er det, han siger angående de kolde ting? Han siger, at man skal holde sig fra is, de kolde drikke og alkohol. Og man skal sørge for at spise kogt grøntsager, ikke for meget salat, og rå grøntsager, altså frugt. Og det har det har jeg simpelthen fulgt. Og jeg har fulgt med at ligge med varmepose, som han anbefaler, eller rispose, 1 time om dagen. Eller ja, det gør det så faktisk, når jeg skal i seng. Altså det betyder ingenting, at man ligger på sådan en. Og fra at være i smertehelvede i så mange år, og så til i dag, og bare ikke, og det er jo fantastisk. Altså jeg kan slet ikke, det er ubeskriveligt. Som jeg fortalte før, jeg har tænkt på mange gange, hvordan jeg var som person for 12 år siden. Og så kunne jeg simpelthen sætte mig til at græde over, hvor glad en pige jeg kunne være dengang, og så hvor trist og træls man i grunden har haft i alle de år. Og det liv, som jeg havde før, det føler jeg faktisk, at jeg kom tilbage til. Uden smerter, det er bare super stop hver dag. Folk, altså min omgangskreds, mine kollegaer og min familie, de kan alle sammen mærke, at jeg er blevet en anden person igen. Så det kan jeg kun anbefale.